Ja, jeg var derude. Men det jeg var kæmpe det. Nu er det sjovt, David. Hvor er det? David, han sover. I'm a flirt. Been in the club. I'm a flirt. Det ved jeg sgu ikke. Er det nogen sang? Hvad er det for en sang egentlig, du synger? Det er Bamse. Er det Bamse? Det du. Nå, nu ved jeg godt hvorfor. Det du flyder over højland. Kun er der egentlig.